Och nu lyssnar du på Radio Jazz med Christian Rode Nielsen. Kvartalsmagasinet Jazz Special, der til de, der ikke ved det, beskriver dansk jazz på plade og med interviews og anmeldelser og nye ting osv. Og som vi ofte refererer til her på radioen, nok alt den stund, at det er det eneste trykte magasin, der beskæftiger sig med genren, har også gode flashbacks på nogle af vores ældre afdøde kunstnere. Jeg mindes at have læst en fin artikel om sangeren Nat Russell, der kom til Danmark med amerikanske musikere. Jeg mener, han kom fra de vestindiske øer, blev gift her og indspillede plader og sang derude. Og i det helt nye nummer, der er der en fremragende og i øvrigt ret detaljeret artikel om Helge Guldbø, alias Chris Dane, eller også det omvendt, begået af vores egen Ole Niemann, og den kan man jo læse. Men i det forrige nummer var det så Jakob Hassing, der portrætterede sangerinden Grete Ingmann, der døde i 1990, kun 52 år gammel. Jeg kan sådan set huske, at da jeg gik på Sankt Anne i gymnasium i 3.G, der foreslog vores daværende musiklærer, en af dem i hvert fald, at vi lige skulle holde et minut stilhed for Grete Ingmann. Og det gjorde vi så. Hun beskrives som næsten glemt, men jeg skulle måske lige her tilføje, at så sent som i 2011 gik der en musical for fulde huse i Tivoli om Grete Ingmann, et solstrejf i en vandpyt hed den, og det var så Trine Pallesen, der spillede Grete Ingmann, og her medvirkede også Jacob Fischer med et par Jørgen Ingmann numre. Men hun var en fin sangerinde med et særpræg og en sofistikeret stil, og så er det, man altid udleder, også i denne her artikel, at så burde hun da have sunget jazz. Men vokaljazz var der ikke et stort marked for i Danmark på den tid, og leve, det skulle man. Til gengæld så indspillede hun i hundredvis af flotte pop og det, man i dag vil kalde easy listening ting, og ikke mindst med backing af landets absolute elite og de bedste producere, blandt andre hendes mand, Jørgen Ingmann, der stod for organisering af de fleste plader på Metronome dengang. Vi var mange, der lyttede til hendes flotte stemme og de mange hits, og skal vi høre noget med Grete Ingmann, der er lidt jazzet, så kunne det for eksempel være en LP, der også omtales i artiklen, der i øvrigt ikke blev nogen særlig stor succes, men en plade fra 1980, hvor hun er sammen med Papa Bues Viking Jazz Band, og det var dengang, de både havde Jørgen Svare og Ole Stolle med, og alle de gode der. Fordi det var orkestret, man tog frem, når pop og jazz skulle smelte sammen. Ganske som også Kansas City Stompers gjorde det, hvor man koblede gode popsolister på også. Men lad os høre dem sammen her. Lyt til Grete Ingmann. Jeg har haft succes og mange venner, og mange, mange flere end jeg kender. Jeg var populær og kunne lide det, men nu er de væk, det er forbi det. Da nedturen først gik i gang, var alle de venner de første, der sprang. Så jeg lover mig selv, får jeg chancen igen, så klarer jeg mig uden en eneste ven. Du er alene. Så snart det går skidt, uden venner og bekendte, er venskab trækker. Men hvis jeg igen skulle få masser af succes, ja, så kom vennerne strømmende til. Sådan er det jo mere end tit. Du er alene, så snart det går skidt. Thank you.
trækker ingen rente. Men hvis jeg igen skulle få masser af succes, ja, så kom vennerne strømmende til. Sådan er det jo mere end tit, at du er alene. Du er alene, så snart det går skridt. Nobody knows you when you're down and out havde her fået dansk tekst af kriminalforfatteren Poul Henrik Trampe. Og der er det så, man fristes til at sige, at de her fordansninger kunne være mere eller mindre svingende kvalitet. Men hvis man lytter til denne her, så er den faktisk så fantastisk flot, at man næsten får lyst til lige at lade den stå et lille øjeblik. Fordi nogle gange vidste de her tekstforfattere jo ikke altid, hvem de skrev tingene til. Men det er helt sikkert, at i det her tilfælde, der vidste de det faktisk godt. Eller han gjorde i hvert fald. Du er alene, hed den, og det var altså for den her LP fra 1980. Nu sagde jeg før, at Grete Ingemann, hun ikke sang så meget jazz, men til gengæld så var hun den, der indspillede en ny plade hvert år, faktisk hele vejen op igennem 70'erne og begyndelsen af 80'erne. Og der var det jo sådan, at når man lavede de plader dengang, det var hendes producer på det tidspunkt, hed Leif Pedersen, som var hendes halvbror. Og han forstod altså at fremhæve Grete Ingemann, både som fortolker af tidens disco-hits, og så var der et par viser på, og der var et par mere dybe ting, der var et par... Jamen, pladerne er faktisk meget varieret. Og den, jeg sidder med her, den hedder Lørdag Aften i Danmark, og er fra 1981, og der er det så Benny Rosenfeldt, Kurt Riegel, Gerd Rostock, ja, alle de gode musikere der, som vi heldigvis stadig har. Men også en musiker, ham har vi også endnu, han hedder Poul Freiber. Og han spiller guitar på et nummer, som Lasse Hellner har skrevet, der hedder Et kort sekund. Her synes jeg virkelig, at Grete Ingemanns stemmemæssige univers kommer til sin ret. For hør, hvordan hun fraserer hen over det nummer her. Hør, hvad hun kunne, sådan rent skalamæssigt, og hvordan hun kunne smage på ordene og få dem til at lyde noget. Den hedder Et kort sekund. Bunden af en sommerdag med lys i øjet ligger jeg varm og mæt og brun under tøjet. Rødt blod har travlt i mine tusinde åre. Hvad er nu solen og hvad er tåre? Hvad er nu solen og hvad er tåre? Sommernat, fuglene tiger, går vi forsigtigt frem af kølige stier. Så hvid og smuk er du, et stykke af månen, et dæmpet omrids mod skyggers blånen. Et dæmpet omrids mod skyggers blånen. Et kort sekund står universet helt stille.
hele. Morgenen glemmer helt, hvad den ville. Ja, vi er i gang med en lille lydside af Grete Ingemann, der beskrives så flot i Jazz Special af Jakob Hassing. Og den her, den var så en ting, der var skrevet af Lasse Hellner og med Paul Freiber på guitar. Det var stort set kun ham, vi hørte. Og så Grete Ingemann her. Og ja, men det bunder jo i, at der er skrevet den her artikel, bestående af forskellige perioder af Grete Ingemanns liv. Det meste er sakset fra nogle af de bøger, der er udkommet om Grete og Jørgen Ingemann, som i øvrigt også af resonemanger fra forskellige andre ting, fordi ingen af dem har udtalt sig til forfattere af bøger. Grete Ingemann nåede det ikke. Og da bogen om Grete og Jørgen Ingemann blev skrevet, der ønskede Jørgen Ingemann altså ikke at deltage. Så det er altså, hvad andre har hørt og skrevet og set. Men lad os da slutte med at høre den begge to sammen, Grete og Jørgen Ingemann her. Også et lille bevis på, at Grete Ingemann ikke bare var en popsanger. Nu det at være en popsanger, det er ikke noget, man bare er. Men hun var en fin fortolker, hun var en stor mesterinde, en god sangerinde, som Danmark heldigvis havde brug for. De seneste år var ikke så gode for Grete Ingemann. Hun havde det ikke godt og blev svigtet og kom ikke ud og blev sådan set sådan sat til side. Der kom jo alle de her nye orkestre med egne musikere og egne producer og alt muligt andet, og det var det, folk ville høre. Og noget af det mest triste, jeg har set på tv nogensinde, det kan jeg lige så godt sige, selvom jeg er over 50 nu, det var faktisk, da hun var med i elevatoren, hvor hun syg og afkræftet blev fremstillet på en helt forkert måde. Og det blev noget værre noget, og det skulle ikke have været sendt. Og jeg ved, at Camilla Miranar, der stod for interviewet, det er noget af det, hun fortryder allermest, det var, at det gik i æteren på det tidspunkt der. Og det var så få måneder før hun døde i 1990. Men lad os hellere høre hende her, da hun var på toppen her, hun sammen med Grete, eller hun er sammen med Jørgen Ingemann. Og det er et nummer, som amerikanske Nelly Lodger havde på sit repertoire, og så kan man jo gå ind og google, hvem Nelly Lodger var. Men hør her, My Little Boy. Mit navn er Christian Rode, og jeg synes lige, vi fortjente et lille spot på sangerinden Grete Ingemann. My little boy, my I love you, I love you. Oh, how I love you, my little boy. Your little cry, your little smile surely makes my life worthwhile. I'm so proud of you, heaven knows I love you, my little boy. Day after day, year after year, you bring happiness to me. I just can't see what life would be without you, my little darling. Oh, how I thank the Lord above for giving me little you to love. I simply adore you, and knows I love you, my little boy.